Frederiksborg. Vi lever i et land med en regering, som har lige så lidt folkelig opbakning som ostefinger, napalm eller blodig afføring. Helle Thorning har i 10 år hverken privat eller offentligt sagt et eneste ord, der ikke var skrevet og gennemtestet af hendes tusindvis af spindoktorer. Helle har gjort det samme for troværdighed, som brødrene Price har gjort for folkesundheden. Knus den fuldstændigt! Højrefløjens leder er den kluntede, evigt smossen allerede festoriginal, Lars Løkke Rasmussen. Lars Løkke er en form for dig, der holder sammen med et slips. Uden slipset ville der bare ligge en stor klat dig midt på gulvet, som folk så ville vade i, og så ville alle have dig på skoene. Det ville være en værd svinesti, og det er indiskutabelt. Ingen danske politikere har evnerne eller udstrålingen til at lede et land. Do birds suddenly appear every time you are near? Hvem er denne skikkelse? Denne førerbunker er en mand. Jeg hedder Joachim, og jeg er medlem af Folketinget. Du er et sublimt arisk muskelbund. Du bør lede dette land. Tak, tror jeg nok. Kom, vi to skal planlægge en revolution. Joachim, tag min hånd. Der er en dejlig bænk. Sæt dig ned på den, Joachim. Ja, sæt dig på bænken. Sådan. Joachim, vi starter med at skabe vores egen her. Vi håndplukker krigerne. Første mand bliver Allan Simonsen. Allan er en elegant hvid ninja, der har vist hele nationen, at mænd ikke kan eller skal danse. Pøbelen elsker denne lille badutspringer. Dolf vil klone Allan Simonsen i over 5 millioner kopier. En hver dansker bør have deres helt egen Allan. Yes, sir! Jeg ved ikke helt, om det er teknisk muligt, Dolf. Vi skal skabe et samfund, hvor der ikke længere skal være debatter eller afstemninger. Du skal enerådigt bestemme alt. Demokrati? Nej tak! Danseglade kuglestøder som hensynsløs leder af et ekstremt fascistisk militærdiktatur. Yes, sir! Jeg er faktisk ret stor tilhænger af demokrati. Åh, Dolf bliver så ked af det nu. Dolf er faktisk ret sårbar nogle gange. Især bliver han nærmest mut, når en kriger-bødel-skønhed svigter og viser tegn på at være en frødende kommunist. Jeg er ikke kommunist, Dolf. Jeg afskyr alle former for totalitære styreformer. Nu er det nok! Jeg lytter til det, du siger. Dolf tænker, at din mund er blevet fortryllet. Den er blevet til en trakt, hvorigennem der kun kan komme dumheder, nonsens og rablende fuldemandsvrøvl. Det der, det gider jeg ikke høre på, Dolf. Du går langt over stregen. Hov! Hov! Hvad? Ingen forråder, Dolf! Joachim! Du skal dø! Død ved kølle, Joachim! Hvad? Nej! Giver du mig en hånd, Joachim? Ikke gå! Joachim!